Hej alle sammen og velkommen til en Chop Bunny video med Giganto-skumfiduser. Ja, og Emma. jeg er med, og jeg er hans kusine. Jeg hedder Mikkel, og det er Emma. Og jeg er hans kusine. Og det bliver Og lidt så prøv ud at på se, hans. og så prøv at se en kæmpe video. Nej, ikke en video. En kæmpe pose skumfiduser. Okay, Så vi vi begynder siger bare. GG, og det kan godt være, at I stedet for nogle gange siger Gugu. I stedet for vi siger i Chop Bunny, så siger vi GG. Så det her, det bliver 3, mega svært. okay, 3, 2, 1. Og det er eddermame svært at spise. Det bliver ikke sådan en rigtig Chop Bunny video. Fordi jeg tror ikke, vi kan have flere ind i munden end en. Jeg spiser bare den hele. Prøv at se også mine fingre. Det er fuldkommen sindssygt jo. Og det bliver ikke ind på hans. Nå, jeg tror bare, vi siger hej, og vi ses i næste video. Hej hej.